Øj, vi får lige en wheelie der. Øj. Stivt. Og faktisk ret toft det der. Skal vi se, hvem der kommer hurtigt frem? Jeg er sgu ikke der. Hvad? Jeg er sgu for langsom til. Forældre. Hvis du bare træder hårdt nok ligesom mig. Jeg skal lige gøre noget, for den gider fucking køre ordentligt. Sådan der. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Jo, Milas. Kom, vi kører hen mod Viben. Okay? Mod Viben. Vi kører selvfølgelig med lys her. Høj, Mille som popper wheelien på sit fucking ghost. Høj, fuldstændig. Hvor skal vi så køre hen? Højre eller venstre? Hvad? Hvad? Hvad kan jeg gå? Modbred kan jeg gå. Skræm. Nu vil jeg sværge, den her ikke. Det er lige før min hætte blokerer mit udsyn her. Han er hurtig ham der, mand. Fuck, du er langsom, mand. Fuld stiv. Jeg spørger om min Ingrid, ikke? Den er så skæv, mand. Ja, altså venstre. Skal vi gadekade? Selvfølgelig gør du det her. Det er lige før vi skulle optage det.